Der er mange, der har spurgt, hvordan jeg laver clean-up af mine negle. Jeg bruger denne her lakfjerner fra Lidl. Den har en lille, ja, hvad skal man kalde den? En lille bælge her foran, hvor lakfjerneren kan ligge i. Så bruger jeg en vatrundel og en lille pensel. Den her, den er fra Søstrene Grene. Det er 3,88 kr. Så får jeg lidt lak til at lægge op i min lille beholder. Så kører jeg simpelthen rundt her ved neglene. Ved kanten. Og tør af i min vatrundel. Så skal man selvfølgelig huske at bruge godt med creme eller negleolie bagefter.